Coach Adam Stevenson her. Og i dag så har jeg haft et par spørgsmål her fra nogle af de klienter, jeg har online, som har stillet spørgsmål til, hvordan de kan undgå at lave early extension i deres golfstring. Og først og fremmest, hvad er early extension? Early extension, det er hvor, at i vores fremsving, når vi har sving tilbage, og vi er på vej ned med bolden, så på en eller anden årsag, så kommer vores hofte frem til bolden, således at vi, når det sker, når hoften bevæger sig frem, så mister vi lidt af vores holdning. Men det her, det er måske en kompensation for noget andet i din golfsving, fordi den her bevægelse, det er den fladeste måde at komme ind til bolden, for vi, når vi gør den her, så kan vi nemlig komme ind til bolden meget fladere. Problemet er, at vi kommer med hoften frem her, og vi flader kødet ud, så skaber det en masse ustabil bevægelse i svingen, så altså, det er ret svært at ramme bolden stabilt, når vi gør det der. Så det er måske en kompensation, men måske ikke den allerbedste kompensation for at få stabilitet i din golfsving. Så, uden rigtig hvide årsag til, hvorfor man laver det der tidlige extension her, jeg vil gå ind og give jer to af mit favorit øvelser til hjælp at undgå early extension. Først og fremmest, hvis vi tænker lidt over, for at undgå early extension, hvis hoften skal ikke bevæge sig frem i sving, hvad skal det så gøre? Jamen det skal bevæge sig ud bagved. Når det bevæger sig ud bagved, så roterer vi kroppen meget mere effektivt, som gør, at vi kan bevare vores holdning og måske lidt mere sikkerhed i træffen på bolden. Så den første øvelse, jeg har, det er faktisk ret nemt. Vi stiller to bolde op med cirka et køllehårsbredt imellem hver bold. Vi stiller os op med vores almindelige opstilling til den øverste bold, den bold, som er længst væk fra os. Og så skal vi på herfor at lave et swing, hvor vi rammer den inderste bold, den der tættest til os. Okay, så lad os prøve at give den gør. Okay, så hvor meget jeg kan ramme den inderste bold så godt som jeg gør der, så vil jeg tvunget til at bevæge kroppen ud af vejen, min hofte. Hvis det ikke gik frem, så vil det ikke kunne lade sig gøre. Så min hofte, det var tvunget til at bevæge sig ud bagved for at skabe plads og rotere på en helt anderledes måde. Fantastisk øvelse. Den næste øvelse, jeg har, igen, hvis opgaven for at undgå early extension og give os mere stabilt tab i bolden, er at undgå, at hoften bevæger sig frem. Hvad skal det gøre? Det skal rotere, som jeg lige nævnte. Hvis jeg sætter den her bold under min venstre hæl, højre hånd spiller bolden under min venstre hæl, min pres for at kunne rotere, min pres, den skal ind på venstre hæl. Så min opgave her, jeg skal tage en prøvesving, hvor at jeg forsøger i min fremsving, at presse den der bold ned i jorden. Den bold, som er under min venstre hæl, den skal virkelig klemmes ned i jorden. Okay, lav lige et par prøvesving med den her. Det føles lidt kikset, lidt kavt, men så fjerner vi lige bolden, og så skal vi prøve at se, om vi kan lave en sving, hvor at vores fokus er på at få pressen ind på den der venstre hæl, ligesom vi forsøgte at gå under bolden under hælen. Nu skal vi gå det uden, og det kommer meget, meget lettere, så vi lærer kroppen til at rotere, i stedet for at komme frem til bolden og lave den her early extension. Så, det var to af mine favorite tips til hjælp at rotere hoften i stedet for at bevæge dem frem mod bolden. Giv dem en prøve, sig hvordan det virker for dig. Hvis du kan lide dem her tips, så prøv at gå ind på min hjemmeside på linken for neden her, Golf Adam Stevenson. Giv den gas, fordi at der er masser af instruktionsvideo derinde, og masser af andre ting også som online instruktion. Tilbyder jeg også noget, der hedder monthly membership. For jeg er golfer, som egentlig er interesseret at udvikle jeres spil på en meget, meget stabil måde, hvor vi forsøger at sætte fokusen på en proces. Så det er ikke bare det der, hvor man får en enkelt lektion, og så går man væk fra det igen, men man følger op på det med, at hver måned, så sender du dig en video til mig, hvor jeg analyserer den, sender en respons tilbage til dig for at hjælpe dig i den proces her på en månedlig basis. Så altså, du kan i den sidste ende få virkelig, virkelig meget glæde over din her proces, som du arbejder på med at udvikle din golfspil. Så en gang til, jeg hedder Coach Adam. Tusind tak, fordi du har fulgt med mig her i dag. Giv den gas derude. Vi ses næste gang. Hej for nu.